vi må bare sige, altså vi mødte overmagten, ligesom 100 andre hold har gjort mod dem her, både på ude- og hjemmebane. Så vi tabte meget fortjent 5-0, men når man er i det, så er det ikke en rar følelse. Jeg gør alt, hvad jeg kan for at hjælpe holdet, og holdet kæmpede det bedste, de kunne. Ja, det er egentlig et mærkeligt spørgsmål måske, men altså, spillede de godt eller dårligt, dit hold, eller hvordan ligesom sådan, på skalaen var vi? Jamen, de gjorde alt, hvad de kunne, og der vil altid være ting, hvor man kan kigge tilbage. Vi kunne have gjort det her bedre, eller planen fra træneren kunne have været bedre, eller den eller den spiller kunne have eksekveret det bedre. Jeg tror bare, at som jeg lige har siddet og snakket med nogle af mine kolleger om, vi er så overmatchet, fordi vi møder så godt et hold, og niveauforskellen er så stor, at det der med at snakke om, om man skulle have gået et skridt mere til venstre eller mere til højre, det er en svær diskussion at tage, fordi at niveauforskellen den er så stor, som den er. I møder dem allerede igen om 6 dage. Har I lært mere måske, end de har her i aften, tror du? Det ved jeg ikke. Det må du spørge Pepper om. Jeg tror, at de er så gode, fordi de lærer hver dag. Men det er klart, at hvis vi skal have en chance for at tage et point i parken, så skal vi lære fra den her kamp, og det kommer vi også til at gøre. Men det kommer vi først til at bruge fokus på og bruge tid. Eller ikke, vi kommer selvfølgelig, at vores analytikere sætter sig allerede nu, men vi kommer først til at bruge fokus på det efter kampen mod Nordsjælland. Og I har stadig muligheden for en tredjeplads. Sevilla taber i aften til Dortmund, så det ligner en nøglekamp i Andalusien. Ja, det gør det jo lige nu, men vi vil jo gøre alt, hvad vi kan for at tage et point på tirsdag i parken. Det vil jo hjælpe selvfølgelig. Lise, der er jo ikke lang tid, så har Holland scoret det første mål. Hvad tænker du egentlig derude, at der allerede kommer at holde på bylden efter så kort tid? Nej, jeg tænker, det var jo ikke... Det var, man håber jo altid på, og spiller jo et eller andet sted altid efter at få den bedst mulige start. Og jeg tror, alle, der har stået ind på sådan en fodboldbane, ved godt, så bliver det svært derfra. Men et eller andet sted, så er vi jo også forberedt på, at det kunne ske. Fordi det er sket så mange gange før, når City og han har spillet, så i momentet så tænker man jo lort, men vi må videre. Hvad siger man til sin drenge i sådan en kamp? Altså, er det bare at møde bedre hold, drenge, videre? Ja, det gør man lige nu her, og så har jeg sagt, nu skal vi forberede os til lørdag. Det er det vigtigste nu, og så, som jeg sagde lige før, så de ting, som vi skal forbedre, som vi skal tage med fra den her kamp som hold, i forhold til at gøre det bedre mod den samme modstander tirsdag, det kigger vi på søndag, og så er der jo en hel masse ting sådan individuelt, at jeg som træner eller spillerne på individuel plan, uanset om de er unge eller gamle, de kan tage med herfra i forhold til at forstå, hvad der foregår på absolut øverste hylde. Det skifter jo meget. Hvor meget tænker du på lørdag i forhold til, at du står derinde og også har en opgave foran dig lige i øjeblikket? Rigtig meget. Nis, du skifter keeper, og du beholder corner på bænken. Kan du sige lidt om det? Jamen, corner i forhold til, at i forhold til det program, som han kommer fra, og i forhold til det program, som han møder corner. Han gik ud med en muskelskade under opvarmning mod OB for nogle uger siden, og har arbejdet hårdt i landsholdspausen for at komme tilbage. Spillede sin første fulde kamp forleden mod AGF. Det var en hård kamp for hans store krop. Og der er en plan for, at han skal spille 90 minutter på lørdag, og så skal vi give den et skud mod City på hjemmebane, og så er der 5 dage til derby. Og det er meget for en spiller, som har haft en skade, som potentielt altid er en risiko for, at den kan gå op igen, hvis vi udtrætter ham. Så det er årsagen til, at corner ikke spillet, fordi det er åbenlyst. Hvis vi skal stille det bedste hold, så er det jo med, altså, så er det jo med Andreas. Og Camille, han stod en god kamp, synes jeg. Det ved jeg godt. Altså, vi tabte 5-0, men det har ikke noget med Camille at gøre. Jeg synes, han viste, at han kan. Han er en fremragende keeper. Hvad er din tanke bag at skifte keeper? Jamen, det er, at to årsager. Et, jeg synes, Camille er en fremragende keeper, ligesom jeg synes, Matthew er det. Og så synes jeg føler mig ikke tryg ved at gå ind i det kampprogram, der er nu. Med en keeper, der kun er matchfit. Så jeg havde egentlig besluttet mig for 4-5-6 dage siden, at jeg ville smide Camille spil i løbet af den her uge. Hvordan tror du, du har nemlig både Matthew Ryan, som har stået et par gode uger, og Camille, der står rigtig fint i dag. Der kommer 3-4-5 meget, meget vigtige kampe. Hvor svært bliver det for dig, at skal vælge en første keeper i de her kampe? Og kan vi komme til at se et rotationssystem?
Det kan være, at der er en, der spiller alle kampe, og det kan være, at der er en, der spiller vand. Det er for mig, som jeg har sagt, det med målmandssituationen, altså den bedste må spille, og det tager jeg med dem. Hvad sagde Matthew til det? Det er jo selvfølgelig en stor kamp, så jeg går ud fra, at de fleste gerne vil spille. Skuffe. Lige det sidste spørgsmål omkring det. Du sagde jo til Viaplay indkampen, at du havde truffet valget om at spille Grabada i sidste uge allerede. Har du allerede nu besluttet, hvem der skal stå på lørdag? Jeg har ikke nogen kommentar til. Okay. Hvornår fortæller du Matt Ryan, at han er bænket? Ja, det gjorde jeg i går, men jeg havde ikke taget en beslutning om, at Camille skulle spille den her kamp. Jeg havde taget en beslutning om, at jeg ville bringe Camille i spil i løbet af den her uge, fordi at med de 6 Superliga-kampe, 3 Champions League-kampe og forhåbentlig 2 pokalkampe, der kommer, så synes jeg, det vil være for stort et sats. Og du kan jo bare tage, altså Camille er jo lige blevet skadet, jeg synes, det vil være for stort et sats at kun gå ind med en keeper i det tunge program, som kommer. Og det, man skal forstå, det er, at vi har ikke haft mulighed for at spille Camille i landsholdspausen. Og programmet lige nu er så tæt, både for os, men også for vores U19-hold, som spiller Youth League, så vi har ikke mulighed for at lægge en træningskamp for, at en spiller som Camille kunne have været matchfit. I går der nævnte du, at Guardiola havde været en stor inspiration. Har der været nogen dialog sådan i forbindelse med sådan en kamp her mellem dig og ham? Vi har sagt god kamp, og så har vi sagt tak for kampen. Nej, ikke andet? Nej, det har vi ikke. Darami, han er begyndt at tage nogle rigtige skridt, i hvert fald set udefra. Hvordan ser du det? Altså, hvor langt er han fra at være helt op? Det er jo et godt spørgsmål for, hvor langt der er fra, hvor han er helt op med. Jeg er meget enig i din betragtning om, at Molina, han er på vej tilbage. Han spiller en fremragende anden halvleg forleden, og det er jo svært i dag, men der kommer de der shining moments fra ham, så jeg er meget positiv i forhold til Mo i øjeblikket. Ham i topform, det er vel sådan en spiller, der bliver guldværdigt, altså når han begynder at præstere på det der niveau, og I skal hente så mange point. Hvor vigtig er han for at I kommer deroppe og ringe? Jeg tror, jeg ville lyve, hvis ikke jeg sagde, at Darami er en meget, meget, meget vigtig spiller for os, selvfølgelig er han det. Hvad synes du så fra Karamoko i dag? Jamen, jeg synes, jeg så for Karamoko i dag. Jeg synes, jeg så en spiller, der gjorde alt, hvad han kunne, men også en spiller, som ikke har spillet meget. Og jeg ved godt, I skal hjem og give jeres karakterer, men jeg bliver nødt til at... Altså, jeg ser stort potentiale i Karamoko. Og jeg vidste godt, at da han blev kastet for løverne i dag, så var det en ekstremt svær kamp, han skulle ud og spille. Han fik 45 minutter, og det var det, det var til fra ham. Og der var mange ting, der kunne have været bedre, men det hænger altså også sammen med, at han måske ikke har fået en hvad kan man sige, helt fair chance for at være et godt sted i dag. Tak for det. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i september måned? Det var igen Unibet.